Du skal have set den forrige video, hvis det her det skal give mening. Det er ikke sikkert, det giver mening, selvom du har set den. Vi skal nu have modstand. Modstand, som måles i ohm, og skrives med det græske tegn. Sådan der, omega. Når nu Erika kommer rendende her, alle de her Erika, nu sender vi dem igennem pæren. Vi laver 4 amperes pære, så passer det her billede nemlig. Det her, det er det, der kommer igennem. De skal jo bremses ned. Forestil dig, det her det er skolebørn, der kommer rendende, der kommer løbende med 6 km i timen, og de skal ned på næsten 0 på den anden side. Så tæt på 0 som overhovedet muligt, for vi har vores kredsløb. Vi kan jo tegne kredsløbet færdigt. Sådan. De skal op på den anden side. Når alle de her skal bremses ned, eller gennem en dør, der er smal eller noget andet, så skal de afsætte deres energi. Det sker også i pæren. Det skal simpelthen bremses ned. Og hvis du kommer ruschen ned ad gelænder, og skal bremse farten, sætter hænderne på, så bliver det rigtig, rigtig varmt. Det gør det også inde i pæren. Når vi bremser alle de her ægger, så bliver pæren faktisk flere tusind grader varm. Ja, i hvert fald 3.000 grader varm. Den tråd der er inde i. Og den begynder derfor at lyse. Det er faktisk det, vi udnytter. Det er simpelthen bremse, presser alle æggerne ind gennem en tråd, der bremser den så meget, at den bliver så varm, at den begynder at lyse. Det er modstand, og det måler vi i ohm. Jeg mener ikke, at prøven kræver, at vi kan regne på det. Så vi tager lige nogle grundlæggende ting, som vi også skal vide. Ohm, det kan måles i ohm. Ohm, vi kan have 1 ohm, vi kan også have 1000 ohm. Nu tager vi det sådan her. Det kalder vi også 1 kilo ohm. Vi kan også have 1 million. Det gider vi ikke at skrive i elektronikken. Eller 1 milliard for den sags skyld. Nu starter vi 1 million. Det kalder vi en mega. Mega ohm. Hvor vi tegnet M. Ja, der var det kilo. De her ting, de er gode at vide. Havde vi 1 milliard. 1 milliard. Så er det giga. Skriver vi G. Og det med stort G. Nå, og hvad så? Hvad var det mig? Det er fordi, de her benævnelser, det bruger vi også inden for volt, og vi bruger det inden for frekvenser. Og det er vigtigt nemlig. Nu skal vi lige have om, hvad frekvenser er, og hvad det måles i. Og hvis du ser det her, fordi at du er blevet sat til det af din fysiklærer, det er også helt i orden. Men grunden til, at jeg viser det her, det er fordi, der er nogen, der skal have en radiolicens, så derfor er der nogle lidt andre ting. Men der hører jeg som under fysik. Og det her, det tager du ingen skade af at vide. En svingning hen over noget tid, der svinger op. Den lyd, det er svingninger. Det er luften, der bliver sat i bevægelsen ved en eller anden frekvens. Og den der, den var cirka 400-600 hertz. Hertz, siger jeg. Det gør jeg nemlig. Hertz kalder man nemlig svingningerne. Det måler man antal svingninger. Altså hvor mange per sekund. Så er der nogen der igen her, der siger, det er ikke matematik. Nej, det er fint nok. Hvis der på 1 sekund her svinger 1 gang, tag et tippetov. Lad os holde os væk fra alt det her, der ser svært ud. Tag et tippetov ud i skolegården. I svinger den rundt 1 gang i sekundet. Sådan her. Tippetov. Det er også bare sådan en bølge, men nu står jeg her. Yay! Sådan, yay! Se, vi svinger. Alle er glade. Den svinger op og ned. 1 gang per sekund. Det betyder også 1 gang per sekund på 1 sekund. Er lige med. Og det samme, jeg har skrevet der så er det bare svært ud. Det er 1 hertz. Det forkorter man. Stort H, lille z. Og det er jo til at overskue 1 hertz. Det er fint nok. Begynder jeg at svinge hurtigere 2 gange i sekundet, så er det 2 hertz og så videre. Hvis vi tager stikkerfingeren i stikkontakten, så vil man, hvis man er meget finfølgende, opdage, at den svinger 50 gange i sekundet. Det er det brummeri, I kan høre i jeres radio nogle gange. Det er en 50 hertz lyd. Det er den støj, der kommer fra nettet, fordi at strømmen den svinger med 50 hertz. Hvis I tænder for radioen, det var noget, man havde i gamle dage, det findes stadig i biler, så kan man slå ind på 100 MHz. 100
100 FM, det ligger som regel på 100 MHz. Jo, det er ikke 100 FM. Det giver meget god mening, at de har lagt en radio, der hedder 100 FM på 100 MHz. Og her kommer det med kilo og mega og giga. Tag dit trådløse netværk til din computer derhjemme. Kæft, det går godt det. Det er bærbar. Inden rundt heroppe i kanten, der sidder der ledninger til en antenne. Den kan du ikke se, det ligger inde bag plastikken. Men det er det trådløse netværk. Det kører på 2,4 GHz. Det svinger altså 2,4 milliarder gange i sekundet op og ned for at lave et elektromagnetisk signal. Og det er den, vi bruger som radioamatører. At der kan vi sende på forskellige frekvensbånd. For eksempel omkring 144 MHz. Så skal vi skrive det her. VHF-båndet. Så må vi sende på 443. Det kan jeg faktisk ikke huske, hvad fanden vi sende på det oppe nu. Det er uden at slage om, men noget af den stil, det er UHF. Hvad er nu det for noget pjat med de der navne? Det står for Very High Frequency, meget høj frekvens, og Ultra High Frequency. Kan vi ellers lige tage noget herom? Ja, vi kan lige tage noget ganske enkelt. Så det her med mega og kilo og giga, de kommer også i prøven, så sørg for at lige få styr på dem. De er ikke så svære, og man bruger dem også i dagligdagen, men man skal lige være forberedt på det. Nu er vi inde på radiobølger alligevel, så det bliver lidt langt den her også. Det er ikke nok af det. Hvis vi har en antenne her, der skal snakke med en herover, så bliver vi nødt til at kunne se hinanden. Så hvis der står en stor bygning her, eller et bjerg, eller noget andet, så kan de ikke snakke sammen. Så skal de have en repeater eller noget andet. Den dækker jeg sgu også lige. Men hvis nu det var jorden, der er sådan en antenne her, og en lille antenne her, og de var her på jorden, så skal de kunne se hinanden lige henover. Hvis ikke de kan det, så kan de ikke snakke sammen. For radiobølger, de bevæger sig lige. Så de tager ikke lige og siger, vi drejer lige om hjørnet her. Det gør de ikke. De bevæger sig ligesom lys. Så et spørgsmål i prøven, den går på, om du kan snakke med, om det påvirker, at de tænder gadelampen derude. Om det påvirker dit radiosignal. Det gør det ikke. De skal kunne se hinanden. Nogle gange kan der være, hvis der er højtryk og solstorm og sådan nogle specielle fænomener, så kan der ske det, at atmosfæren heroppe, den bliver ioniseret og kan reflektere elektromagnetisk stråling. Og det betyder, at nu kan du faktisk snakke med ham heroppe på den her side af jorden. Det er derfor, der er mange radioamatører, der sidder og kigger i vejrudsigten. For så kan man få snakken med folk langt væk. Hvis du har en A-licens, det er bare lige for at sige lidt blæret, så kan du, hvis du har købt bogen Vejen til sendetilladelsen, så vil du kunne se, at der er et billede af en parabol bagpå. Så har vi lige månen heroppe. Det er månen. Så kan der sidde en hernede. Nu er jorden pænt for meget stor, og lige ofte tæt på osv. Men han kan sidde hernede, hvis han må sende med 1000 watt, det må man med en A-licens på nogle frekvenser. Så kan han med en parabol, der sender meget retningsbestemte signaler. Det gør paraboler nemlig. Det kan jeg sgu læse i bogen, eller slå på nettet, hvorfor de gør det. Så kan han reflektere herpå, og få bølgen kastet tilbage igen, og komme ned og snakke med, faktisk helt op på den side af jorden. I ekstreme tilfælde. Ved at reflektere sit radiosignal op på månen. Helt bladet.